Sidder du fast? Ved du hvad? Jeg får hørt mig om en ting. Ja. Som jeg har hørt, du er smadret god til. Du synger ikke særlig godt, ne? Nej. Nej. Og jeg synger heller ingen. Men du er ret god til at kunne bestyde dig, har jeg hørt. Nej. Jo. Nej. Det har jeg hørt. Og udsendelsen er overstået. Det er spot. Med Betty Midler og Lily Tomlin i to, skal vi kalde dem, dobbelt hovedroller, sender vi den amerikanske film fra 1988, Alle disse kvinder.